Hvad går jeg så efter nu? Så er der 10%. Ja. Sådan der. Sådan. Hvad går jeg efter? Hvad kunne det være lidt efter nu, for eksempel? 0,7. Og det kan være... Det kan jo være 70%. Mm. På 7 timer. Eller 7. Ja, hvorfor tog du den? Siger du? Den var passet. Ja. Det er rigtigt. Cirka 33%. Ja. Er det en sjettedel? Eller... Er det Nej. tredjedel? Yes. Og så den indfødt der. Nej. Jo, nej, det er det Det ikke. er den her. Det er den en. Hvad er det, der står på den der? 0,5%. Ja. Nej, det var 0,05, hvad er det? Det er... Ja. Nå jo. Der er 0,05. Er det det? Skal jeg snuppe det? Hvad så? Der er 0,05 her. 8100. Ja. Men hvad er 0,05? Det er 5%. Det er 5%. Så det Nå jo, det er 0. Så skal det være 0,005. ja. Det bliver Eller noget noget andet, andet. Ja. Ja, det er ellers være. Må man bruge lommeregner? Godt. Det er ikke nødvendigt. Prøv, hvad står der der? 0,5. Det må være 10. Nej, jo. Det må være 5, der divideret 10. Hvor mange procent er det? 0,0. 0,5%. Ja, kan man sige det på en anden måde? 0,5, hvad er det samme som? En halv. Ja, Jamen det, der står procent bagefter. Det er ikke... Jo. Den her, den passer jo. Nå, nej, det ja Men det det, gør det. det er en halv procent. Ja. Så skal vi lige på sådan en... Så der står bare en halv procent på to forskellige måder, eller? Ja, hvad kan det være? Cirka 11%. Fordi at, det er fordi, hvis du siger, det er 1,5%, så det er halvdelen af 1%. Ja. Cirka 0,11. Plus i... Der kan det måske godt være, at man skal bruge lommeregneren der til den næste. Har du en? Så, Jeg ved bare ikke, hvordan man skal regne det ud, hvad det kan være. Hvad kan det være? ja. Det kan det være. Jeg tror måske, jeg skal have fat i med bryggerne. Hvad? Okay. 1 divideret 20. Det kunne faktisk godt være den 9. Ja, okay. Nå nej, det, nå. Jeg glemte lige, vi var ved 0,11. Prøv at kigge på nogle af de der bryggere. Heller ikke godt der. I den. Og den. Det er heller ikke godt den her.
Vil jeg lommer alt i år? Jeg ved, om der skal regne ud. Jeg ved, det kommer til at være meget godt. Prøv at kigge på de brøker, der er, så se hvad for nogle har du prøvet at regne ud, Henrik? Den der. Ja, Den, ja, og den der. ja. Den der har jeg ikke. Der er 16 delt med 4. Det er sgu med, at jeg bruger lommeregner, ikke? Nej, nej, 12 nej, det er 4. Nej, det er nok rigtigt. Nej. Dem her har du ikke regnet, vel? Nej. Hvad? Hvad med den der 9. del? Har du prøvet at regne den? Nej. Det kunne være, det var den. Ja, det var vist den. Det var det. Ja. Okay. 130%. Så har I piger der. Har I nogen bud på den? Okay. Hvis det er 130%, hvad leder vi så efter for et tal? Et, der er større eller mindre end 1? Hvad? Større. Ja. Det er den her. Ja. Nå, Var du hurtig? Og der, 1 fjerdedel, det er 25, 0,25, og ja. Ja. så er den her. Ja. Ja. 380, Ja. 16, det er 4. Nej, det var det, der gav 4. Der står 4 så. 3, 3, 3,75. En halv, det er 0,5 eller 5%. Det er også 50%. Der, og så skal du 150. Eller sådan. Det var også Eller... Der, 1,5. Ja. 100%. Det må være 81%. Det er den her. Det bliver lidt nemmere, at der ikke er så mange tilbage. Ja? Ja. Hvad er det samme som det der? Nu prøver jeg lige at spørge en gang. 0,05. Det er... Hvad kunne man kalde det? Med noget? Hvad kunne... Ja, 5%, ikke? Det kunne det godt være. Har vi den nogle steder her? Er det ikke... Er det ikke? Mm. Jo, det er det. Det er nok sandsynligt. Jo, det det er den der. Ja. Det er det. Ja. Prøv at lægge dem der op, så vi lige kan se dem. De er sådan lige... Ja. 0,98. 98%. Ja. 7 og det er... sådan noget. 8,75. Ja. 2,5. Den her Sådan. Færdig. Fint arbejde. Godt. Stopper bare.